tand skal vi lave blåbæris, og lad os bare se at komme i gang med det. De ingredienser, vi skal bruge, det er nogle æggeblommer og noget sukker. Så skal vi bruge nogle blåbær, som enten er for frost eller er friske. Så skal vi bruge noget mælk, og så skal vi bruge noget fløde lidt senere. Jeg starter med at piske æggeblommer og sukker til en tyk og meget luftig æggesnaps. Ligesom I kan se den her. Og min mælk, det har jeg bare sat op og koge. Og når det så er på kogepunktet, så skal vi bare have det blandet op i æggemassen, mens det piskes. Og det er meget vigtigt, at du pisker hele tiden, så æggene ikke koagulerer. Og jeg tilsætter bare en lille smule mælken ad gangen. Når du så har fået alt mælken op i, så sætter du bare gryden tilbage på blusset. Fordi så skal vi nemlig have den her masse tilbage i gryden, og så skal det røres lidt i den, indtil at den begynder at tykne en lille smule. Så når I kan se, at den har fået en lidt tykkere konsistens her, så tilsætter jeg bare blåbærne, og så skal der igen røres indtil, at massen her bliver tykkere. Hvad angår din blåbær her, så kan du faktisk variere din is på sådan to forskellige måder. Du kan enten vælge at gøre, som jeg gør her, og komme blåbærne hele i isen, og på den måde så opnår du et rigtig fint udseende, kan man sige, når man kører iskeen igennem isen, fordi ja, så har du det her hele blåbær, som du ligesom snitter igennem. Men smagen bliver ikke sådan meget kraftig af blåbær. Det andet, du kan gøre, det er, at du kan blinde dine blåbær, enten dem alle sammen eller nogen af dem, og så får du en lidt mere sådan intens farve og en kraftigere smag. Så det er sådan lidt op til dig. Og næste gang jeg laver den her is, så vil jeg prøve at lave den med, hvor jeg blender blåbærne igen. Bare lige for at kunne tage et billede til jer, som jeg så kan lægge ind i opskriften. Men ja, det må jeg lige vente på. Jeg vil bare lige gøre opmærksom på, at det er altså de her to forskellige måder. Efter noget tid, så skulle din masse her altså gerne være tyknet. Og så skal du bare hælde den op i en skål. Og så skal den nemlig bare på køl i natten over. Og her skal du lige passe lidt på, for det kan godt sprøjte ret meget. Så forsigtig ned i med blåbærne. Og så kan du bare sætte et låg på, og så køle natten over. Næste dag skal du så have vendt noget let pisket flødeskum i. Så her har jeg bare noget flødeskum, som jeg bare lige vender i massen. Og det gør, at vi får en rigtig fin konsistens. Og ikke bare til ismaskinen, som faktisk er den måde, jeg laver den på. Man kan faktisk også bare lave den sådan i en beholder, hvor man sådan rører i den en gang imellem under indfrysningen. Men jeg hælder altså min masse i min ismaskine her, og jeg glemte lige at tage højde for, at der var de her blåbær i, så det var lige lidt mere besværligt, end jeg havde regnet med i første omgang. Men det gik, da jeg fik da mine blåbær ned i, med lidt gris ud over det hele. Men det kan man jo altid tage op. Men så skal jeg i hvert fald bare have lov at køre. Jeg havde så lige en lille rest tilbage, fordi der ikke var helt var plads i min ismaskine. Og den kom jeg bare i en beholder, bare lige for at vise jer, hvordan man kan røre i den, hvis man ikke har en ismaskine. Men når den når til sådan en her fin tyk konsistens, efter 20-30 minutter, så skal vi bare lige have den her dreje, dem ser du, op af ismassen. Og så hælder jeg bare isen i en beholder, og så i fryseren med den. Og den her is, den er... Jeg tror, det er den hjemmelavede is, som jeg har oplevet, har haft den bedste konsistens. Udover min vaniljeis, som jeg også har en opskrift på, den er virkelig også god. Men den her konsistens, den er helt fantastisk, fordi det er bare så nemt lige at køre isskeen igennem. Og man behøver ikke engang tage den op lidt før, den er sådan helt perfekt konsistens, lige når man tager den ud af fryseren. Jeg er rigtig vild med den her is, så bare befris med den. Og her kan I se, efter lidt tid, så har min masse sat sig lidt. Og så kan man røre i den et par gange under indfrysning. Og så til sidst, så når du sådan en her konsistens. Og så kan du ellers bare sætte den til at fryse helt. Og når min is så er sat, så kan I se her, at man kan lave nogle rigtig fine kugler ud af den. Den er virkelig nem at kugle op, sådan så at man får et meget flot og præsentabelt udseende. Og jeg synes, som jeg også har nævnt før, at det er meget pænt, når man ligesom laver det her snit igennem blåbærne. For at få opskriften, så trykker I bare på linket under videoen. Rigtig god fornøjelse.